Nu viser jeg dig, hvordan du hurtigt og nemt opretter dit første arrangement, så du kan begynde at sælge billetter eller modtage tilmeldinger i din helt egen billetshop. Først så skal du oprette dit arrangement. Det gør du ved at udfylde titel, beskrivelser, så vælger du en lokalitet for, hvor dit arrangement skal afholdes. Så vælger du en offentliggørelsesdato for, hvornår dit arrangement skal offentliggøres inde i din billetshop. Og så vælger du en afholdelsesdato for, hvornår dit arrangement skal afholdes. Til dit arrangement, der skal der tilknyttes nogle billettyper. Start med at oprette din første ved at give den et navn. Sæt billetprisen. Og så skal du vælge, om billetgebyret, der skal betales til SafeTicket, skal betales af billetkøberen eller dig som arrangør. Og det er faktisk alt, der skal til, før du er klar til at tage imod dine første tilmeldinger.